Hvad så allesammen, velkommen til den her video. I dag så skal vi lave en vlog, og jeg skal i friheden med Tobias. Og lige nu er jeg faktisk på vej til Dok 1'en, fordi at her om kvarter klokken 1, klokken 13, der skal jeg til Footy Meetup. Og Tobias har nået ikke sin bus, ligesom han ikke nåede tog til vejen. Men ja, så jeg kommer lige sådan 20 minutter før ham. Men jeg har hørt, at en af mine andre venner, der hedder Hannibal, han er derovre. Så det er jo fint nok, så mødes jeg også lige med ham. Men ja, vi får lige en opdatering om et par minutter. Hey. Maxception. Skal lige med her. Skal der blokken? Ja. Ja, men så mødte vi lige Footy 5. Vi har Hannibal der. Ja. Det er dyr, mand. Det er dyr, mand. 700D. Det var det, jeg drenger. Det var okay. Fev, han kan godt finde ud af det. Kan du ikke fev? Nej. Åh, oh, der. Fuld smæk. Hvorfor fanden drejer den? Er det fuld smæk, det der? Skal jeg selv køre? Jeg kunne ikke finde ud af det. Jamen, vi går ned ved åen nu. Og så op imod magasin, men vi skal med en bus, Martin Tobias. Og så skal vi ned i friheden. Og jeg har GoPro med, så vi kan... Du synes, det er for kækker. Jeg synes, det er kækker, at gå sammen med en, ja, ja, det er det. Ja, ja. Okay. Og jeg har GoPro med, så vi kan få filmet lidt, så... Ja, jeg vil skifte GoPro nu, fordi det begynder så småt at regne lidt. Så jeg gider ikke lige have mit kamera, det pakker bare ned i tasken. Så nu filmer jeg med GoPro, så... Nej, den er ikke allerede slut, vel? Godt.
Okay, så tak fordi I så med den her video. Jeg vil lige sige velkommen til alle de nye på kanalen. Der er kommet sindssygt mange her på det seneste stykke tid. Efter jeg lagde min konfirmationsvideo ud, som har fået virkelig mange visninger, sådan der 1600 eller sådan noget, så er det bare styrtet med subs. Jeg har fået sådan 25 eller sådan noget. Så jeg vil lige sige velkommen til jer. Og jeg håber I nåede videoen. Husk at smide en like, subscribe og tryk på den lille klokke, så vil jeg blive rigtig glad. Vi ses næste video. Hej hej.